Vil du også have et nemt og overskueligt forløb, når du skal tage kørekort? Så se lige med her. Hos Lisbeths Køreskole har vi fået et nyt system, som du får adgang til som elev hos os. Systemet giver dig overblik over dine køretimer, din økonomi og dokumenter, du har fået udleveret ved holdstart. Udover systemet får du sms'er med reminder om, hvornår din næste køretime er.